Velkommen til Market Timer her søndag den 23. 6. Det er slutningen af uge 25, og vi skal have kigget lidt på nogle temmelig spændende markeder. Jeg håber, at I ikke har brændt fingrene alt for kraftigt her den seneste uge eller to. Og vi skal have kigget lidt på, om al den her galskab muligvis kan fortsætte, og vi måske også filosofere lidt over, hvad grunden til det kan være. Fordi så mange af jer jo helt sikkert har lagt mærke til, det er jeg ret sikker på, at I har i hvert fald, så har det været noget af nogle interessante uger for markedet generelt. Jeg kan jo bryste mig lidt af, at jeg faktisk snakkede om det her allerede for et par uger siden, at I skulle til at passe lidt på, og at jeg i hvert fald havde tyndet kraftigt ud i min portefølje. Det vi kan prøve at kigge på de forskellige markeder, nu prøver vi lige at spole frem til det danske marked og starte der. Det er jo, at vi i vores kappede indeks her vendte lige op under kurs 600, og nu er kørt ned til 545. Det vil sige, at der er sket et par forskellige spændende ting. Blandt andet, så har vi jo skabt en ny lavere bund. Det er ikke fordi, det i sig selv er fuldstændig dramatisk. Det, der vil gøre det noget mere dramatisk, vil jeg sige, det er, hvis jeg lige kan finde mit tegneredskab her, hvis vi kommer lidt op nu, og så laver en ny lavere top, samtidig med en lavere bund. Men det er sådan nogle teknikaliteter, som jeg kommer til at snakke lidt mere om nu her. Det, der generelt kan siges, det er, at vi har brudt ned igennem en masse glidende gennemsnit. Vi har brudt under det 120-dages glidende gennemsnit. Vi ligger ned og flirter med det 200-dages glidende gennemsnit. Og det her, det er på dagsplan. Hvis vi kigger på ugeplan, så er der faktisk sket det, og det var jeg inde på allerede her for et par uger siden, at vi var gået i det, vi sådan officielt kalder, eller det jeg officielt kalder, en langsigtet nedadgående trend. Det vil sige, at vores weekly down, den er gået i top her, og samtidig så er vores DMI-oscillator gået i minus. Og det vil sige, det fortalte vores indeks også heroppe omkring 570, og siden da er det hele altså faldet 30 point, så var vi gået ud her, så var vi sluppet for nogle rimelig solide tisk. Her der kan vi se på ugeplan, der kan vi se sådan en ret klar dobbelt top her, og vi er nu altså nede efter den her dobbelt top og skabe en ny lavere bund, og vi må sige, at hvis der sådan er et logisk niveau, vi skal ned og kigge efter nu her, så skal vi altså ned omkring de her 520 stykker, og det vil sige, ud fra det her sådan rent teknisk, så vil der i hvert fald være en 15-20-25 point mere at tabe sådan før næste kraftige støtteniveau her i det danske marked. Det her er jo, som du ved, kun indekset, selvom det er det kappede indeks. Vi skal selvfølgelig også lige have et kig på vores underliggende grafer, fordi det vi jo allerførst kigger på, det er vores langsigtede HOS-indeks. Og jeg skal lige sige, at jeg kommer altså snart med et lidt kortere HOS-indeks også, som jeg er lige ved at teste af for at give os nogle lidt mere skarpe uge-til-uge meldinger på, om trendene de er ved at vende. Men i hvert fald vores HOS-indeks viser her, at vi nu nærmer os kraftigt 50-niveauet. Det vil sige, at vi er nu ved at være der på det danske marked, hvor ca. 50% af aktierne ligger under, og ca. 50% af aktierne ligger over deres eget 120-dages glidende gennemsnit. Og vi plejer sådan som tommelfingerregel at sige, at når vi bryder 70, så bliver vi lidt bekymret. Når vi bryder 50, så er det som regel, fordi der er noget lidt større på vej. Og lige pt. Så nærmer vi os altså 50 med kraftige skridt. Det, som vi kan se på vores FH-indeks, der fortæller os noget om, hvordan gennemsnitsaktien ligger i forhold til eget 50-dages glidende gennemsnit, det er, at vi nu er røget under minus 2%. Og jeg snakkede om her, da vi var på toppen for nogle uger siden her, at det faktisk var ved at være tid til, når vi siger sådan som tommelfingerreglen, 13, 14, 15 ugers afstand mellem toppene, så var det ved at være tid til, at det var en top, og vi skulle til at videre nedad. Omvendt kan man sige, at hvis der så også skal gå en 13-15 uger mellem bundene, så har vi altså lige nogle uger endnu, før at vi sådan rent teoretisk skulle ramme den næste bund. Hvis vi lige tager vores AD-linje lige for at gøre det helt komplet, så kan vi jo se, om der generelt er flere faldende end stigende aktier i løbet af ugerne, og den understøtter fuldstændig det scenarie, vi lige har set. Der har generelt været mange flere faldende end stigende aktier.
Men noget af det, jeg synes, der er interessant sådan chartmæssigt her, og det kan vi altså se på flere af de markeder, synes jeg, også på det amerikanske marked faktisk, da det sluttede her i fredags, det var, at vi havde jo en torsdag, hvor det hele faldt meget kraftigt. Kan vi lige prøve at tegne ind her. Vi havde torsdagen her. Og det, jeg nok havde forventet, der ville ske, det var faktisk det, som der skete det meste af dagen. Nemlig, at markedet det steg opad. Jeg havde forventet en eller anden form for rebounds hernede fra det 200-dages glidende gennemsnit. Det er ikke til at vide, hvor højt det skal op, men i hvert fald i første omgang, så har vi vores forskellige glidende gennemsnit, der begynder at søge ned imod her, og det ville være et fornuftigt bud heroppe omkring de 75, før vi så skulle videre nedad. Det skete bare ikke rigtigt. Det, der skete, det var, at vi steg op, og så faldt vi tilbage igen. Og det er altså ikke noget særligt godt tegn, at sælgerne de vandt sidst på dagen. Det antyder faktisk en del usikkerhed i forhold til når vi starter her mandag. Havde vi sluttet oppe, at vi sådan var steget støt og roligt i løbet af dagen, så var jeg ret sikker på, at vi skulle starte ugen ud med videre opgang. Men jeg må indrømme, at jeg er blevet lidt mere usikker på det. Men der skal nok komme et eller andet form for rebound, det er jeg ret sikker på, for vi får ikke så store fald her ud af det blå, uden at der kommer en eller anden form for psykologisk barriere, og så skal vi videre op derfra. Men jeg kunne godt forestille mig, at vi skulle et smut op imod de glidende gennemsnit her, og så eventuelt ned og teste den modstandslinje hernede, eller den støttelinje hernede. Det eneste, eller det der er rigtig problematisk ved det er, at vi bliver nødt til at bryde det 200-dages glidende gennemsnit her, og det vil helt sikkert signalere noget. Noget, der får mig til at tro, eller sådan få lidt mere tro på det her rebound, det er, at vi hernede i vores DMI Stochastics er ved at være meget lavt nede, og den begynder sådan at antyde en lille optur her. Men jeg er ikke helt sikker på, at vi har set det sidste til nedturen endnu. Godt, lad os lige prøve at cykle igennem indeksen her. Vi har vores norske indeks, og vores norske indeks er jo igen faldet, ligesom det danske, meget langt ned. Bounced op fra 120-dages glidende gennemsnit lige til det her, det vi kalder en cluster af glidende gennemsnit, hvor den så blev afvist og blev sendt ned igennem det 120-dages glidende gennemsnit igen. Og herfra blev den sendt opad og nedad igen i fredags, og nu er det så spændende at se, om det norske indeks skal ned og røre det 200-dags glidende gennemsnit. Hvis vi sådan kigger på vores DMI-oscillator, så antyder den, at der faktisk godt kunne være lidt mere nedtur. Den kunne godt fortsætte her ned til bunden, og det vil sige, at det kunne godt tage et par dage mere med nedtur på det norske marked. Og det vil jo så blive spændende at se, om vi skal ned og teste den bund her, og eventuelt fortsætte længere ned. Tager vi den på ugeplan, så har vi den her, og der kan vi altså også se, at vi er i negativt territorium. Vi er vores weekly down, den er aktiveret her, og vores lidt længere sigtet DMI oscillator, den er altså også i minus nu her på anden uge. Og det, som jeg har været inde på tidligere, vi har også set den her for eksempel i november sidste år, hvor den var nede et par uger, og så må vi jo sige, at den vendte frygteligt tilbage, eller frygteligt var det jo ikke, men vendte rigtig kraftigt tilbage. Men generelt, når det er sådan, vi kan holde os 2-3 uger under vores nulpunktslinje her, så begynder det altså at antyde noget nedtur. Og så ved jeg godt, at jeg en gang imellem går ud af nogle aktier, som jeg sådan rent set i bagklogskabens lys skulle være blevet inde i. Men omvendt, hvis vi lige spoler tilbage til 2011, så holdt det her mig jo så ude af aktiemarkedet her fra 450, og så hele det her meget, meget, den her meget, meget usikre periode, og sendte mig så ind igen lige her i starten af 2012. Så igen, det er sådan en smagsag, hvor langsigtet man vil have sine indikatorer på, men jeg skeler selvfølgelig både til det ugentlige og til det daglige. Så lige nu er der altså også en del spænding her. Hvis vi lige prøver at hoppe op på over på de underliggende her for det norske indeks, så har vi det norske H-indeks. Den er altså brudt igennem de 50 og er helt ned omkring de 40. Og det vil altså sige, at selvom vi på det norske marked faktisk har et indeks, der ser lidt bedre ud, kan man sige, end det danske umiddelbart. Det er som om, det har fundet støtte lidt tidligere. Så kan vi altså på det underliggende her, hvor der er nogle flere aktier, vi måler på, se, at vi faktisk har brudt længere ned end ved det danske lå. Vi er omkring 50, i det norske ligger vi altså lige på et par 40.
Og hvis vi kigger på deres FH-indeks her, så er vi ikke så langt nede i det danske, men antyder altså også noget videre nedgang her. Så jeg er ikke sådan helt sikker, må jeg indrømme, på det norske marked. Det er ikke noget, som jeg sådan er voldsomt fristet til at gå ind i. Det er ved at være 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 uger siden vi havde bunden hernede, og det vil sige rent teoretisk, kunne der altså sagtens være både 2, 3 og 4 uger yderligere med nedtur i det norske marked, før det begyndte at vende. Men i de her turbulente tider, og hvor man kan sige meget af den nedtur her, den skyldtes ikke, men i hvert fald blev sat i gang af Ben Bernankes udsagn omkring deres obligationskøbsprogram over i Fed, når en så relativt lille besked, ovenikøbet en besked om, at de synes, det hele begynder at gå noget bedre, når det kan forårsage så store fald, så er der altså meget usikkerhed i markedet, og vi vil komme til at se en høj grad af store udsving, af høj volatilitet i markedet her den næste tid. Det er jeg meget, meget sikker på. Jeg tror ikke, vi får så stille en sommerperiode her, som man kunne håbe, og jeg vil sige så meget, at hvis I står og skal til at på ferie og overvejer lidt, om I skal sælge ud eller lade køre over sommerferien, så vil jeg personligt vælge at sælge ud. Jeg vil ikke turde tage risikoen for nogle fuldstændig ekstreme udsving, der kunne komme herhen over sommeren. Lad os lige prøve at slutte af med det svenske marked. Det kommer her. Nu skal vi lige huske på, at det svenske marked holdte fri i fredags, og det vil sige, at det store fald, vi så her i det svenske marked, jo ikke helt afspejler det samme som det danske og det norske, fordi der kunne muligvis fredag have været lidt mere optur her. Men vi må sige, at torsdag sluttede det svenske marked med at få nogle ordentlige nogen på ørerne, må man nok sige. De blev sendt ned i 11.38, og det vil sige, at vi er tilbage sådan fra midten januar-niveauet. I det hele taget kan man sige om både det danske, norske og svenske indeks, at vi er dernede, hvor at der ikke er blevet lavet ret meget mere end nogle ganske få procent i forrentning på indekset her i år. Og jeg håber meget, at I har fulgt nogle af mine videoer og er kommet ud så nogenlunde med skindet på næsen her, og ikke har smidt alt det, I har tjent gennem hele året. Det svenske indeks, hvis vi kigger på ugeplan, sådan der, fuldstændig samme billede som før. Vi er gået i negativ territorium med weekly down, vi er gået i negativ territorium med DMI-oscillatoren, og vi er altså nede og lave en ny lavere bund, ikke med meget, men dog en lavere bund. Her, der er den altså lige med nogle ganske få point, og det bliver så rigtig spændende at se, om vi lige skal en chat op af og teste niveauet her omkring 1200 og videre nedad, eller hvad der kommer til at ske. Hvis vi lige hopper over på de underliggende her, så kan vi se, at vores, skal jeg lige sikre mig, kommer der, vores svenske H-indeks, meget lige det norske, så den er altså braget ned igennem 70, braget ned igennem 50 og er nu ned omkring 40. H-indekset har også en tendens til at lave nogle modreaktioner, når det er faldet kraftigt, så det kunne godt være, at der lige blev en enkelt uge eller to med optur her, men det kan altså også godt være, at vi skal videre nedad, og igen så kan vi se her, at vi havde de her små 13-14 uger mellem de to toppe, så blev vi sendt nedad, og nu er det altså ikke farligt mange uger siden, det er noget 10 uger siden, vi havde sidste bund, så det vil sige, teoretisk set kunne der sagtens være også både 2, 3, 4 og måske endda 5 ugers yderligere nedtur i det svenske her. Så kommer spørgsmålet selvfølgelig, hvorfor skulle der nu komme det? Fordi er det ikke meget naturligt, at vi får nogle korrektioner? Vi så det her tilbage i marts, vi så det tilbage i 2011 og både 10, 11 og 12 her, at vi har fået nogle ordentlige korrektioner i ny og næ. Og jo, det er meget naturligt. Det, som vi skal være opmærksom på, og det, jeg vil sige så meget, det var lige før, jeg kunne fylde en hel video med det her bare alene. Men der er nogle enorme knaster sådan verdensøkonomisk. Og det er ikke fordi, jeg skal sidde og være sådan en Dr. Doom, der sidder og maler fanden på væggen hele tiden. Men jeg må bare sige, at der er nogle ting, som begynder at falde samtidig nu her, hvor det begynder at gå op for folk, at der er nogle temmelig store knaster sådan i de internationale økonomiske sammenhænge. Hvis vi prøver at tage dem lidt fra en ende af, så har vi for det første Grækenland. Jeg ved godt, mange sådan havde troet, at Grækenland var en anelse uddebatteret, og at det sådan bare kørte på skinner stille og roligt. Men det gør det ikke.
Og en af grundene til det er, at der i de her redningsplaner for Grækenland, jeg ved ikke, hvor meget I har fulgt med i det, men så får I lige en lynopdatering her. I de her redningsplaner for Grækenland, der var planlagt, der var der altså lagt nogle kriterier ind, der blandt andet hed, at Grækenland de skulle sælge ud af nogle af deres store nationale industrier, blandt andet deres store gas, og jeg tror også, det er olie, men primært gasfelter. Og en af de store firmaer, som, eller faktisk det eneste store firma, som bare var en anelse interesseret i det, det var mig bekendt det russiske Gazprom. Og de har så trukket føleren til sig nu, eller i hvert fald stillet nogle krav til den græske regering, som har gjort, at de sagde, at hvis de overhovedet skulle overveje at købe, så skulle Grækenlands regering stille nogle garantier her for den næste års tid, for at der ikke væltede nogle uhyreligheder ud af skabene. Og det har Grækenland ikke kunne garantere. Og det har så gjort, at russerne de har trukket følehornene til sig. Og det gør rent faktisk, at den græske regering står med et giganthul i deres budgetter, som skal være opfyldt for, at EU vil gå videre med redningsplanen. Det bliver meget, meget spændende at se, hvad der kommer til at ske, for der er altså ikke, jeg har ikke engang lige dato, men jeg mener, det er inden for en måneds tid, at de her tal, de skal stemme nogenlunde i regnskaberne, og det bliver ret spændende at se, hvad EU de vælger at gøre ved det her. Det kan i hvert fald smide noget benzin på bålet i forbindelse med den uro, der er på markedet lige nu. Så er der, og jeg ved til dem af jer, der har hørt mine videoer gennem det seneste års tid, så har jeg jo sådan prædiket lidt omkring, at jeg var voldsomt bekymret for Kina. Det som kineserne oplever lige nu, der er ikke så mange her i Vesten, der er helt bevidste om det, men det er faktisk, at de er ved at nærme sig noget af det samme, som det vi gjorde sådan lige op til eller under det helt store krak i 2008. Nemlig en tilfrysning af det man kalder interbankmarkedet. Det vil sige, at de her dag-til-dag renter, hvad det koster bankerne at få dækket deres likviditet ind, de renter de stiger fuldstændig enormt lige nu, fordi der begynder at være en ret stor nervøsitet om, hvilke banker der faktisk er solvente, og hvad der eventuelt kommer til at ske nu her. Der ligger en gigant boligboble og venter i Kina, som vi må håbe, der ikke springer sådan lige foreløbigt. Og jeg ved, at jeg i flere af mine andre videoer også har snakket om, at det jeg troede, der var mellem hele USA, Europa og Kina forholdet var, at Europa og USA prøvede med alle tænkelige midler at holde kineserne flydende, i hvert fald lige nogle år endnu, så de kunne blive ved med at efterspørge varer, så vi kunne komme på fod her i Europa og USA, og så være med til at tage noget af skraldet, hvis skråstregen over Kina vælter på et eller andet tidspunkt. Og jeg tror, de har foregnet sig en lille smule. Jeg håber det ikke, men jeg frygter det lidt, at kineserne faktisk er på vej ind i nogle ordentlige øretæver også nu, og hvis de kommer det, så vil de ikke blive nær så stor en aftager af statsgæld, af obligationer fra USA. Det er temmelig sikkert. Der er nogle forskellige ting, der spiller ind med valuta og inflation og forskellige ting. Men det vil altså lige pludselig sige, at vi vil se faldende obligationspriser, især i USA, hvilket vil medføre forøget renter. Og de her forøgede renter vil altså gøre, at der er rigtig mange af de virksomheder, som faktisk har levet på at kunne låne til nærmest 0% lige nu for at holde snuden ovenvande, de vil ikke længere kunne låne, eller de vil i hvert fald komme til at betale nogle meget store udgifter, og det betyder altså, at vi vil kunne se nogle af de virksomheder, der egentlig var i nogenlunde gear, de vil få nogle ordentlige tæv, sådan rent aktiemæssigt. Ikke nødvendigvis fordi, at det er rigtigt. Det kan godt være, at de klarer sig, det kan sagtens være, at væksten bærer igennem, men vi skal jo bare vide, at vi som investorer, når vi sådan ser på verdensplan som investorer, befolkning, så er vi altså nogle nervøse, sarte sjæle, og når der kommer sådan noget her med store Kina og store USA og store Europa, som begynder at sige, at vi ved faktisk ikke 100% sikkert, hvor det bærer hen af, så vil vi hellere sælge, end vi vil tage nogle øretæver. Så jeg har lidt en mistanke om, at de næste måneder nu her kan medføre noget lidt grimt, sådan rent makroøkonomisk. Det er ikke fordi, det er det, vi handler efter, det håber jeg ved. Vi kigger på vores charts, men det er bare lige for at sige, at når jeg skal sidde og gætte på, om de her store korrektioner, de fortsætter, jeg tror, vi får lidt mere optur, men jeg kan også godt have en rimelig stærk mistanke om, at vi sådan har nået det højeste niveau heroppe, som vi i hvert fald kommer til at se et stykke tid. Jeg tror ikke,
at 2013, resten af 2013 bliver et jubelår. Men hvem ved? Vi så jo her tilbage i september, oktober, november, hvis vi kigger på det svenske marked her, hvor vi tænkte, hold op, nu er fandenløs. Og så vendte det rundt på en tallerken, og så steg det fuldstændig vanvittigt. Det kan stadigvæk ske, men som jeg var inde på i min video forleden dag, så jo længere opturen den er kørt, jo flere vil der sidde og tænke, skulle vi ikke lige tage en gevinst nu? Og når der så virkelig bliver hældt benzin på bålet med sådan nogle store makroøkonomiske usikkerhedsfaktorer, så bliver der altså flere og flere, også af de rigtig, rigtig store, der så siger, skulle vi ikke lige tage gevinsten her med det samme? Hvis vi lige prøver at kigge rundt omkring i verden, ellers så har vi vores Nikkei-indeks her, som jo er steget rigtig flot. Som jeg har været inde på flere gange, noget af det, jeg er til at gøre, det er, at jeg prøver lige at tegne sådan en Fibonacci her, og for at se, det er ikke fordi jeg egentlig sidder og handler efter de her Fibonacci tal, men det er for at prøve at se, hvor stor en del af den optur man har set, der bliver et af nedturen. Og der havde jeg lidt med, at hvis det japanske marked, det stoppede og vendte her omkring 38% linjen, det vil sige at det har solgt ned sådan at lidt over en tredjedel, 38,2% af opturen, den er blevet spist igen af nedturen. Hvis den vender her og fortsætter opad, jamen så er det en rimelig stærk opadgående trend, der er intakt. Men det vi kan se her, det er altså, at den er fortsat nedad og er lige nu ved at teste 50-niveauet. Den er kørt lidt opad nu her, men vi har altså vores DMI Stochastics, der er på vej nedad på dagsbasis. Vi har vores godt nok vores langsigtede DMI Stochastics, den er altså stadigvæk i plus, så sådan rent officielt er vi stadigvæk i en i hvert fald gul lys zone her i det japanske. Vi har vores weekly down, der er rødt i top, så det vil sige, at vores kortsigtede trend er nedadgående. Det håber jeg ikke, der er nogen, der er i tvivl om. Det bør man ikke behøve en indikator for at se, at den kortsigtede trend er i nedtur her. Men det bliver altså lidt spændende at se, om DMI-oscillatoren den også bliver trukket i minus her i løbet af de næste uger. Men i hvert fald, som jeg var inde på i videoen her for et par uger siden, så begynder der at være temmelig meget skelen til det her japanske økonomitrilliard eksperiment, hvor de prøver at sætte gang i økonomien med nogle ting, der ikke helt er prøvet før. Så hvis nogen af jer sidder og overvejer, jeg så, der var et par banker, der var ude og anbefale, at man gik ind i Japan nu, fordi nu var vi lige faldet lidt tilbage, og nu er der fantastiske gevinster at hente. Det vil jeg nok personligt være noget påpasselig med. Jeg vil godt lige se, at den kunne begynde at etablere en fornuftig optrend igen. Hvis vi kigger til det amerikanske, så har vi her vores S&P 500 future, godt nok. Den er faldet herned igen. Der ser vi lidt det modsatte af, hvad vi så på det skandinaviske marked, fordi den startede altså ud i fredags med at falde rigtig kraftigt nedad, for så at blive sendt tilbage, og køberne kom på banen. Og det gør altså, at jeg godt kunne have en mistanke om, at vi på det amerikanske marked ser en eller anden form for bounce her. Men på kort sigt skal vi lige være opmærksom på, der har vi altså fået en lavere top, og ikke mindst, hvis jeg lige kunne få tegnet den ind, en lavere bund også. Godt nok kun på meget kort sigt, men hvis vi sådan kigger tilbage, så er det altså ved at være rigtig, rigtig lang tid siden, vi har haft både faldende top og faldende bund på dagsbasis. Det gør mig en lille smule bekymret her. På ugeplan, sådan der, der kan vi altså se, at vi er gået i negativt territorium med vores weekly down her, og vi er meget, meget tæt på at gøre det i vores DMI-oscillator, og det vil sige, at det amerikanske marked, sådan i vores mellem til langsigtede trendmodel her, er meget, meget tæt på at gå i negativ. Jeg har ikke gjort det endnu, men der skal ikke meget fald til, før den gør det. Vi har Nasdaq her, som også viser kraftige nedadgående takter. Der er et stort støtteniveau, der ligger hernede omkring 2750-2800, som den begynder at finde, samtidig med 120-dages glidende gennemsnit her. Og så har vi til sidst Dow Jones, altså det store Dow Jones med 30 aktier derovre. Den plejer jeg ikke at kigge så meget på, men jeg tog den lige med her for en god ordens skyld. Det er som regel Nasdaq og S&P 500, jeg kigger på der. Generelt set må man bare sige, der er intet, der er sikkert. Det er der sådan set aldrig på aktiemarkedet. Men det skulle undre mig, om vi ikke her i løbet af den næste uge til to får en eller anden form for bounce back på aktiemarkederne. Det er lidt oversolgt lige nu, og der er mange, der sådan sidder og tænker, så galt kan det ikke være, eller vi tager lige en hurtig gevinst, når det hele begynder at stige igen. Men jeg er altså ikke helt sikker på, at vi har set enden på nedturen her. Jeg tror godt, vi kunne få
noget mere nedtur. En lille hjemmeside, jeg lige vil henlede jeres opmærksomhed på her. Jeg kan lige prøve at finde den herinde. Hvis I går ind, nu skal jeg se, om min Explorer den overhovedet vil åbne. Godt, her er den. Det er den hjemmeside, der hedder usstepclock.org. Og det er altså en af grundene til, når jeg engang imellem sidder og kigger på den, så får jeg sådan en lille smule koldsved. Jeg ved, det kan se lidt uoverskueligt ud det her, men det som det jeg plejer at kigge på, det er primært US National Debt. Det vil sige, hvor meget skylder USA, og her kan I altså se, at bare lige mens jeg har siddet og fundet den her frem, der er deres gæld steget med et par hundredtusind dollars, og man kan få helt koldsved af og tænke på, hvor hurtigt den kommer til at runde 17.000 milliarder dollars. Nu er det her nogle statistikker, der de tal, vi ser her, det er jo ikke fint, man kan måle det hvert sekund, men det er noget, der bliver trukket sådan fra måned til måned, så vidt jeg kan finde ud af, og der kan vi se, at deres underskud, årlige underskud på statsfinanserne, det falder faktisk, således at vi nu, når vi lige er røget 17 milliarder længere ned, så runder vi snart, at de kun har et underskud på 1000 milliarder dollars om året. Og det er jo helt fantastisk. Udover det amerikanske her, I kan sidde og nærlæse tallene, så kan man gå ind på den, der hedder World Debt Clocks. Og der kan vi se, hvis vi lige kan få den frem her, der kan vi altså se sådan nogle af de store økonomier rundt omkring. Ikke så meget, hvad de skylder, men rent faktisk, hvad deres gældsprocenter er. Public Debt to, altså BNP ratio her, og deres External Debt to GDP ratio. Det er sådan lidt teknisk, hvordan man regner det ud, men der kan man se lidt om, hvilke lande, der rent faktisk har en faldende procentsats i forhold til deres BNP, og hvilke, der har en stigende. Det, som hele verden selvfølgelig satser på lige nu, det er, at de kan få presset BNP-tallene op, således at de her procenter, de falder. Men lad os nu se, hvordan det går. Som sagt, så tror jeg på en anelse usikkerhed her hen over sommeren. Jeg har pt. Kun en enkelt position i min portefølje, og det er, at jeg er short i Novo Nordisk aktien. Den bliver nok lukket her i starten af ugen, men den har givet nogle fine små procenter. Generelt så kan man sige, at vores metoder her har gjort, at jeg var godt nok bagud på point, havde jeg nær sagt, i forhold til vores C20-indeks her meget af året, men jeg fik altså solgt ud sådan, at jeg nu ligger på, jeg tror det er lige mellem 11-12% i forrentning i år, og i modsætning til, eller sammenlignet med de forskellige indeks, der for nogle af deres vedkommende kun er steget 2-3-4%, så kan man sige, at jeg er blevet overhældet baglands af markederne, fordi de er faldet så meget, og jeg har formået at komme ud i tide. Det håber jeg også, I har, og I må have en rigtig god investeringslyst derude. Det kan være, hvis der sker noget helt dramatisk i løbet af ugen her, at jeg lige kommer med en ekstra lille video. Jeg ved godt, det ikke er alle sammen, der er på Facebook, men til dem af jer, der har mulighed for det, så vil jeg da anbefale lige at gå ind og søge på Market Timer, og så like os derinde, fordi der kommer altså sådan i løbet af ugen ofte nogle små hints og små idéer til investeringer. Så har du mulighed for og bruge Facebook, så kan du da gå ind og kigge os derinde. Men ellers, god investeringslyst. Vi tales ved i løbet af en uge eller to, alt efter hvordan markederne arter sig.